vi planlægger at gå på rov og begynde et opkøbsprogram. Det bliver første fase. Mm. Og næste fase, det bliver, at vi har solgt majoriteten af Simple Solution. Og så tror jeg, det bliver, at den henholdsvis unge CEO, han træder af og giver plads til nyt blod på dæk. Mm. Og personligt? Forhåbentligt er jeg vel blevet afsat og har fået børn og du ved, set min mor blive mormor eller farmor, eller hvad fanden det er, det er farmor. Ja. Der er jo altid sådan nogle personlige ting, forestillinger. Jeg tror også, at altså, tiden er ved at være der. Mm. Kampen i de 8 år har været intens. Mm. Og det tager også lidt tid, kan man sige, at komme sig fra. Mm. Men jeg føler, at du ved, jeg synes, tingene de vil være der. Jeg føler, at den der vej, du ved, the Route 66, den er ved at være clear, og man kan køre. Jeg glæder mig enormt meget til den tid, der kommer. Jeg synes, mulighederne de er åbne, og det er en enormt fed følelse at stoppe til hver morgen. Ja.